Det her, vi ser bagved, det er Feltvalde Friskolens nye tilbygning, som er en udskolingsbygning og en naturfagsbygning. Men det, vi gerne ville med den her bygning, det var dels at vise eleverne, at der også er voksne, der interesserer sig for klimaet og for de unges fremtid. Så vi kiggede på, hvad skal der til for, at en bygning er så lidt skadelig i forhold til klimaet som muligt. Og der nåede vi frem til, at det drejer sig meget om, at de materialer, man bruger i deres produktionsfase, ikke udleder CO2 til klimaet. Og det viser sig så igen, at det er hovedsageligt materialer, som er plantebaserede eller biogene. Det vil sige ting, der er vokset ved hjælp af fotosyntesen. Så trækker planterne CO2 ud af atmosfæren og lagrer det sådan set i bygningen, i bygningens levetid. Så vidt muligt har vi bygget med plantebaserede produkter. Så vidt muligt har vi bygget med ting uden overfladebehandling, altså maling og kemi, fordi det giver noget til indeklimaet, som er negativt. Og så vidt muligt har vi bygget sådan, at tingene kan skilles ad. Det kalder man design til adskillelse. Sådan, så når bygningen engang ikke skal være der, fordi man skal have noget andet på pladsen eller andet, så kan man skille den ad og genbruge tingene, i stedet for at rive det ned og brænde det eller køre det på deponi. Ja, alle de ting, der er gule og brune rundt omkring, det er sådan set lagret CO2, kan man sige. Så længe bygningen står, så har vi gemt CO2'en. Og det er derfor, vi har valgt plantebaserede ting til bygningen. Det der inde bagved her, det er et hulrum. Det er derfor, man kalder det en ventileret facade. Det sikrer, at det er en regnskærm. Det holder regnen væk fra det bagvedliggende. Inde bagved igen, der har vi så en ekokonvæg. Det er en træhalmbaseret bærende isolerende væg, som er produceret på en fabrik. Bliver leveret efter mål. Der er ikke affald på pladsen. Der kranes med lastbil lige direkte ind på soklen, så man skal ikke løfte på tingene. Så det er en hurtigt, effektiv måde at bygge på, hvor vi kan bruge lavt forarbejdede naturmaterialer. At man har taget halmen ud af halmballerne, kan man sige, stoppet dem ind i en trækonstruktion, et skelet, hvor det i og for sig på en måde bare er løsfyldt. Det er dog så hårdt komprimeret, at det ikke er løst, så det falder ikke ud. Så for eksempel grunden til, at det består brandtest ganske glimrende, det er, at overfladen, det der bliver brandeksponeret, det forkuller. Men det bliver siddende. Det vil sige, at det er ligesom et stykke træ, et tykt stykke tømmer, som brænder udefra ind. Man kan regne på, hvor lang tid tager det at brænde igennem, fordi det ikke brænder i overfladen og falder til jorden, og så kan det næste brænde. Så det er en forudsigelig og egentlig ret brandfin konstruktion. Og den er samtidig forkomprimeret. Det vil sige, at det er presset med sådan en tryk, at det ikke senere kommer til at sætte sig. Så der forekommer ikke sætning efter det er opført. Seks steder i bygningen er der nogle dørstore vinduespartier, som er usynlige, men som kan åbnes. Så er der samtidig nogle ovenlys, som kan åbnes. De to ting, når de åbner samtidig, så vil der være mulighed for at trække, og fordi der er en højdeforskel, så vil den varme luft, som er lettere end den kolde luft, så vil den stige op og ud, og så kommer lidt undertryk i bygningen, så bliver den friske luft suget ind igennem de usynlige vinduesvæg ventilationspartier. Og så får man lavet det, man kalder naturlig ventilation. Via en lille digital monitorering, så kan man mærke, når der er brug for at skifte luften. Og det vil i undervisningslokaler typisk være, når CO2-indholdet når op omkring 600 ppm. Så lufter man ud og laver sådan noget, man kalder en pulsventilation. Det vil sige en kraftig ventilation over kort tid. Så lukker man igen. Så i stedet for at have et ventilationsanlæg, der står og kører hele tiden, også når det er sommer, også når det er dejligt vejr, man bare kan åbne vinduerne. I stedet for, at det skal køre hele tiden, så har man tingene lukket, og så er der noget, der lige åbner med et par motorer, åbner, står stille igen, og når det er færdigt, lukker igen. Det kræver samlet set på årsbasis mindre energi at gøre det på den måde, end via det andet system. Derudover er der meget mindre grej, der skal involveres i det. Da vi startede med at introducere halm i Danmark, kan man sige, der havde jeg min base op på Folkecentret og lavede et projekt med Folkecentret, hvor vi fik godkendt det første beboelseshus i Danmark, der var bygget med halm i ydervæggene. Det byggede vi af det, jeg sådan kalder mormor-halmballer, sådan tostrengs halmballer, små halmballer fra landbruget, og byggede dem i forband og stablede dem, ligesom om det var mursten, og så pudsede vi dem. Det har vi arbejdet med i en hel del år som en del af et globalt internationalt netværk, hvor vi har udvekslet erfaringer om, hvordan man bygger på den måde og gør det forsvarligt og gør det teknisk rigtigt osv.
I de år, der er gået siden vi startede med det er jo ved at være 25 år siden næsten, at vi startede på Folkecenteret på den måde, der er vi nu kommet til, at det er testet, certificeret, godkendt, lovligt produkt, som er kommercialiseret. Så nu er vi gået fra, at det er noget, der er, kan man sige, nærmest kun tilgængeligt for selvbyggere og sådan udviklingsfasen, til vi nu er derhen, hvor det er også kommercielle firmaer, byggefirmaer, der kan bruge det, og udviklere, der kan overveje det til deres byggerier. Det er Lerpus. Det er også en ting, vi har arbejdet med lige siden slutningen af 90'erne op på Folkecenteret, at finde et, hvad kan man sige, Lerpus har man altid kendt, men der har ikke været så meget incitament til at bruge det, for der skal ikke så meget forarbejdning til af produktet. Så der har ikke ligesom været så mange led, kan man sige, der kan tjene på det, og derfor har det måske ikke været så interessant som produkt. Og så er det også lidt, det er rigtig spændende for os, fordi der skal ikke noget, der skal ikke så meget procesenergi til at producere det. Og det vil sige, at vi har igen, ligesom med halmen, at gøre med et materiale, som selvom det ikke er biogent, så er det et materiale, der i forhold til de ting, det erstatter, kræver mindre energianvendelse i sin produktion. Alt under gulv, det er konventionelt, så det er betondæk. Og så er der over væggene op i taget, det har vi indvendigt har vi en troldtægt, så har vi en gips af hensyn til brand, så har vi en OSB-plade til at give skivevirkning, og til at, som vi har tapet, så den også er en dampbremse. Så har vi træfiber løsvildsisolering, og så har vi en træfiber undertagsplade, og så er der et trætag. Det er helt samme produkt, der er op på taget, som der er på væggene. Sådan en byggeri som det herovre, jeg mener, den lå på 14.000 plus moms per kvadratmeter. Den blev taget i brug i sommeren 21, så der er sket noget med nogle byggematerialer i Danmark siden da. Men faktisk så netop de biogene, de plantebaserede, de har jo faktisk holdt priserne ret godt. De baserer sig på at bruge solen så vidt muligt, og inden for byggematerialerne at det er groet ved hjælp af solen via fotosyntesen. Og de ting bliver ikke rigtig for tiden så meget dyrere, fordi solen er ikke blevet en dyrere ressource. Det er de fossile energiresourcer, der er blevet dyrere.